Jamen, velkommen til Vitamin. I dag er det den 29. Den 29. juli. Og det er ikke min fødselsdag, men det er søndag. Og jeg har lige gået en tur ned på havnen, fordi der er kommet et nyt telt op bag mig her. Og det er faktisk rimelig stort. Jeg tror, det er Danmarks største telt. Og jeg overvejer lidt at leje det til, jeg ved det ikke, måske til en havefest. Det har lige været Sankt Hans, men der er også afbrændingsforbud. Jeg ved ikke. Det er i hvert fald rimelig stort. Men det er søndag i dag, jeg har været på arbejde, og jeg besluttede mig lige for at gå en tur hernede på havnen. Lige sidde og ryge en smøg. Red Bull, jeg skal en tur i Netto, tænker jeg. Jeg ved ikke, om det bliver for varmt. Men det kan være, at jeg kan finde skygge at gå i på vej derover. Og så snakkede jeg med Woo Gaming, og vi har aftalt, at vi skal mødes og filme på et tidspunkt i dag. Jeg skal også op på arbejde i morgen, så jeg når nok ikke at få tid til at streame. Men det er søndag, og jeg er stadig hedebølge. Vi fik lidt regn i går, men det var kun lige 5 minutter lige nu. Det slog ned i min baghave. Så jeg vil sidde her og ryge mit spøj, og så vil jeg gå en tur i Netto, tror jeg. Jamen, så er vi på vej i Netto, og jeg ved ikke, jeg har ikke så mange, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal købe, men jeg tænkte nu, hvor jeg alligevel var ude, så kunne det være, at jeg kunne købe et eller andet til, til når jeg skal mødes med Woo Gaming senere. Men vi går hernede på havnen. Der er rimelig stille, men der er også meget varmt. Jeg har taget mine solbriller på. Jeg går og kigger lidt, fordi jeg har overvejet at købe husbåd måske. Jeg ved ikke rigtig, hvad de koster, men det kunne være meget sejt at få en tur ude på, på en husbåd. Så det er i hvert fald i overvejelserne. Nu har jeg selvfølgelig også min nye grund at tænke på. Som jeg skal lige se, nu regnede det i går. Så det kan godt være, jeg er nødt til at lave planerne om, at det ikke bliver open air gaming setup. Men der har også lige været blodbåden, så det er ikke fordi, der vil være noget specielt i at have open air gaming. Men i hvert fald får vi en tur i Netto nu. Jeg tænker, jamen husbådene, de ligger også rimelig tæt på Netto, så det kunne faktisk, der er flere fordele i det. Man skal heller ikke betale sådan noget grunden. Ejendomsgrunden. Skat. Så det er nogle penge sparet der. Det er jo knap lidt stramt med penge lige for tiden. Men jeg skal lige finde ud af det, fordi det er også lidt svært at have en hund på en husbåd, hvis den skider på den og sådan noget der. Men det er i hvert fald den 29. juli i dag, og det er søndag, og jeg har været på arbejde siden kl. 4 i morges. Og flyttet knust beton og stille og roligt. Det er der nogen, der skal i vandet. Der er nogle ædder, dem skal de lige passe på, at de ikke rammer. Men i hvert fald så vil jeg gå en tur i Netto, og så ses vi med Woo Gaming senere.